Jeg optager. Og hvis jeg der går og giver Carsten massage. Det kommer på YouTube. Det gør alle på dig, så bliver der jo. Jeg kan være ad rum af skuffen, men jeg tror lige ham med. Jeg tror, jeg har det her nummer liv. Og jeg har troiden og... Kom så, mens du masserer. Kom nu! Pas på det, jeg bøsser. Jeg skulle være stolt. Jeg filmer hele lortet. Jeg har puttet liv. Hey! Se ham, jeg har puttet ham på en gang. Han kaster spandæk. Jeg er ICK. Jeg har hørt om, der er YouTube. Det hedder Nygaard ICK. Ja, jeg knaller bare jo. Jeg er så frik. Nygaard ICK. Hvor du min nummerspil, det var... Ring mig. Så flytter jeg bagud. Ja, der er nummer til nu. Min mand, han kysser ham. Ej, ikke det. Hvor er du klam, mand? Jamen, er du også? Hvor er du klam, mand? Det kommer på YouTube, jeg finder lige så. Jeg filmer hele lortet. Det kommer på YouTube. Lad os prøve at se. Hallo. Jeg filmer hele lortet. Jeg så på YouTube i morgen, det var. Ja, YouTube i morgen. Nej, I kan ikke have den er helt fucked, den der. Nygaard, kysse. Prøv lige at fjerne Gollum. Prøv lige at høre. Prøv at fjerne Gollum. Og det hedder voksenvoldtægt. Du sidder bare Det kommer så meget på YouTube, det her. Det går sådan fucking klam, mand. Jeg kan bare gå med de. Og du kan ikke. Var det fedt bare at filme det? Ja, og så det værste er simpelthen, at han er så lille. Han er jo ikke så slap. Nej, han er det der. Jeg går også på mig. Jeg filmer. Så står han lidt brudt. Nej. For helvede. Det er til, at jeg kan ud på 6 eller 11 år. Og det filmer jeg også. Den der brudkamp, den 10 gange så meget på en røv, som det der med lortemassage.